skal ind i mørket for at finde lyset. Skynd dig, Dina. Skynd dig, inden det er for sent. Det er urolige tider, men det er nu, vi skal stå sammen. Klanerne vil have mig til at forhindre mod Drakkan. Det vil gerne have, at jeg skal være en helt. Er det virkelig så forfærdeligt? Vi render landsbyerne ned og venter indtil kulde og sult knækker Højlandet. Den unge fyrste er den eneste, der kan samle lavlandet og Højlandet. Det er fyrstens navn! Velkommen til Sækisborg. Hvis I er besværlige, så ender I som slangefoder. Dina er den eneste, der kan redde sin bror. Og jeg er den eneste, der kan vise hende, hvordan det kommer derind. Du, lad hende være. Hun har ikke dine evner, Sasuan. Nej, Dina. Det er for farligt. Tag vinder Nico og brug for min hjælp. Kan du virkelig komme ind på Sækisborg? Endnu bedre. Jeg kan lære dig, hvordan du kommer ind på vognen. Du kan ikke stole på et ord, der kommer ud af munden på den mand. Han vil lære dig sin sodemestermagi, men den er farlig og falsk. Jeg er din far, Dina. Din skam og kraft er ikke nok, hvis du gerne vil redde din bror og Nicodemus. Du skal bruge kraften. Jeg har din forbandede sorte magi. Nicodemus! Det er urolige tider, men det er nu, vi skal stå sammen. Skræm mig, X. Får du først lidt efter mig nu? Jeg har lidt efter dig, så længe du er nede. Tiden er kommet, hvor du skal lære at bruge slangens skær.